Du starter. Det lyder godt. Okay, det lyder helt forkert. Det var bordet, det der. Det lyder rigtig igen. Du er bare god til det her, og så der var mig. Jeg hælder bare ud i luften. Jeg tror, du hælder min fod. Dårligt. Ja. Jeg tror, vi snart er nødt til toppen. Bombastic side eye. Åh, det lyder rigtigt, det lyder rigtigt. Okay, kom så. Det er bare igen. Nej, der var du. Nej, det lyder forkert. Jeg tror også, nej, det lyder også forkert. Jeg har ikke været tilbage. Okay, nu tager jeg. Okay, kigger du? Okay, det vil vi se. Criminal offensive. Du kan gå ind på DR Ultra og se os i klassen. Vi er med i sæsonen 15 og 16. Woo!